Alexander, vi har nogle svedende spillere i baggrunden. Hvad går det igennem i dag? Vi tester dem i dag i nogle tests, som jeg som fysisk træner bruger meget. Så de skal igennem en sprint-test, en 30-meter sprint-test. Og så skal de igennem to hoppetest, en kind of movement og en squat jump. Og så har vi en agility-test til sidst. Og alt det er i samarbejde med Fysiolab, som kommer og stiller det op for os og har udstyr med. Så det er rigtig fedt, at jeg kan lette lidt af mit arbejde på det. Så det er altid spændende. Nu har vi haft den en gang, det er det anden gang, vi tester. Det bliver spændende at have noget at forholde sig til. Den første er lidt svær at bruge til noget, fordi man kun har den ene. Er det noget specielt, der kan bidrage til selve boldspillet? Det kan bestemt bidrage. Det er super vigtigt for en fodboldspiller at være hurtig, kunne hoppe højt, men jo også at kunne bruge det i en vending for eksempel. Så det fortæller mig noget omkring deres træningsstatus, om de skal blive stærkere, om de skal arbejde mere på deres eksplosivitet, om vi skal højne deres rate of force development. Så der er mange parametre, man kan gå ind og ændre på ud fra de her testresultater. Tak.